Hej med jer i 9. klasse. Hvis I kigger godt med her, så vil I få hjælp til at arbejde med noveller. Og vi har jo læst en novelle til i dag, Rejsen langs væggene. Og den skal I have en lille opgave til. Men først så skal I lige kigge med her, fordi vi skal ind forbi vores danske fagportal. Den danske fagportal, som jeg som lige har vist jer en enkelt gang, den skal vi logges på. Og det gør man ved hjælp af Unilogin, sådan som I er vant til, når I også logger på elevintro. Når man så bliver logget på, ja, så får man adgang til forskellige ting, og vi skal arbejde mere med det. Men i dag skal vi bare prøve at kigge på to af værktøjerne. Det ene værktøj er for, når man skal finde ud af, hvad er det for en genre, vi har med at gøre. Og nu har vi jo brugt udtrykket novelle nogle gange, at vi i den her uge skulle læse to noveller. Og hvis man klikker på genreuniverset, og lige gør det lidt større her, så kan man se, at i det her system, der befinder alle former for genre sig, kronik, klumme, debatprogram, kommentar osv. osv. Vi skal jo have fat i noget, som er fiktivt. I kan se, det ligger herovre. Altså noget, der er opdigtet. Fiktionen. Herovre, der ligger der det, der ikke er fiktion. Det, som vi også kalder for sagprosa. I den fiktive genre, der befinder sig noget epik. Episke genre. Der ligger 4 styk. Ja, vi har jo gang i en roman. Man kan også læse et eventyr. Man kan læse en fortælling, men vi er jo i gang med noveller. Og for lige at være sikker på, at vi alle sammen er med på, hvad en novelle er, så kan vi klikke her på novelle. Ganske kort læse, at det er en kort fortælling med et enstrenget handlingsforløb, at der er et lille persongalleri i en novelle, og at det skildrer sådan et afgørende øjeblik eller et vendepunkt. Man kan sige, at tit og ofte så er en novelle bare en hverdag, der pludselig knækker. Der findes forskellige undergenrer, som I kan se. Men hvis vi lige skal læse lidt mere om selve novellen, så prøv at kigge med her. Egentlig så betyder novella fra det italienske sprog en lille nyhed. Og det er meget godt lige at huske det, fordi en novelle er tit den lille nyhed. Og I har jo også skulle lave avisoverskrifter til den her novelle. Der er en koncentreret begivenhed, som en novelle typisk følger. Det er sjældent, den strækker sig over lang tid, selve handlingen. Der er kun få personer i den, og det passer jo meget godt til rejsen langs væggene. Tidt så er der en ny situation, et vendepunkt, noget der gør, at hverdagen knækker. Det kan også sagtens være, at den starter direkte, lige på hårdt. Det kalder vi en medias res. Man bliver ikke sådan lige introduceret til personen og konflikten. Nej, vi bliver bare kastet ud i det. Det kan være et afgørende øjeblik i ens liv. Og selvom ham personen her i rejsen langs væggen, han er lidt mærkelig, så er der også nogle afgørende øjeblikke i hans liv. Så alt i alt, så passer det meget godt, når vi siger, at det her, vi har læst, det er en novelle. Den passer til alle de her kendetegn. Når vi så er blevet gode til at finde ud af genrerne, ja, så kan vi jo gå tilbage til fagportalen, og så skal vi ind og finde det redskab, vi skal bruge til at lave den her opgave, som vi skal lave i dag. Det er nemlig nogle analysecirkler, og lad os straks hoppe hen til den, der hedder novellecirklen. For klikker vi på den, ja, så får vi et godt overblik over, hvad man kan gøre for at blive klogere på en novelle. Først så skal man jo i gang med at læse noveller. Det har jeg gjort. I har også læst den, og jeg har sågar lavet en form for en slags referat ved hjælp af de her små avisoverskrifter. Vi har også kigget lidt på genretrækkene, hvad er typisk for novellen. Og så kan I se, at her i det her lavkagesystem, der er forskellige underpunkter, som man kan kigge på. Noget, som man kan arbejde med. Og hvis man klikker på en af dem, så får man hjælp til at komme videre. Og jeres opgave i dag handler om personer. Så prøv at klikke på den. Der står sådan her. Ofte er de personer eller aktører, vi møder i en novelle, helt centrale for vores fortolkning af novellen. Med andre ord, bliver man klog på personerne, så bliver man klog på novellen. En analyse af, hvordan personerne i novellen er karakteriseret, vil derfor ofte lede os på sporet af novellens tematik. I romanen hører vi ofte om mange personer, og vi følger dem over længere tid. Tænk på de 4 drenge i For enden af vejen. Men noveller derimod, der er få personer, og det er et kort forløb, så det handler om at blive klog på dem i en fart. Nedenunder kan I se, at man kan klikke på de her 3 ting. Så kommer de frem ude i margen til højre. Man kan se mere om personkarakteristik, den direkte og den indirekte karakteristik, og man kan kigge lidt på, hvordan personer udvikler sig. Hvis vi så går herover, så kan man læse mere om det.
Hvad er en personkarakteristik? Ja, det er jo at finde frem til, hvad for nogle oplysninger vi får om personerne. Hvorfor får vi disse oplysninger, og hvordan får vi dem? Hvorfor skal vi vide, at en person har et rødt halsterklæde på? Eller hvad det nu er. Hvorfor får vi at vide, at han har en stor næse? Eller hvorfor får vi at vide, at han aldrig har været ude fra sin lejlighed i 7 år? Eller hvad det nu er, vi får at vide. Der kan være nogle ydre træk. Hvordan ser de ud? Hvordan taler de? Hvilket hår har de? Der kan være nogle indre træk. Hvad er det, de ønsker? Hvad er det for en måde, de reagerer på? Hvad er det for nogle egenskaber, de har? Og alt det er med til at udgøre en personkarakteristik. Hvordan er det så, vi får noget at vide om de her personer? Ja, man kan tale om en direkte og en indirekte karakteristik. Den direkte, ja, det er, hvad man præcist kan læse ud af teksten. Hvad tænker de? Hvad siger de? Hvad gør de? Den indirekte, det er så noget, vi selv begynder at snuse os frem til, ud fra, hvad de gør. Når han nu siger sådan, så er det nok fordi, så begynder vi på den indirekte personkarakteristik. Den direkte, det er det, der står i teksten, og den indirekte, det er det, vi så kan regne ud. Man kan i hvert fald godt regne nogle indirekte ting ud om personen i rejsen langs væggene. Hvad er han for en? Vi kan se, hvad han gør, vi kan se, hvad han siger, og så kan vi tænke os det, hvad er han så for en? Så det er altså forskellen på den direkte og den indirekte karakteristik. Til sidst, så kan det også være godt i en personkarakteristik at kigge lidt på udviklingen. Er personen den samme i starten, som han er i slutningen? I kan prøve at tænke på, da vi gennemgik kontraktmodellen, det her med, at noget af det ændrer sig. Man bliver kastet ud i et eller andet, og måske er man ikke den samme, når tingene er overstået. Måske ændrer der sig noget undervejs. Eller måske er man netop fuldstændig den samme, og så kan man måske også undre sig over, hvorfor det er tilfældet. Det her, det kan I selv finde ud af at finde frem. Det er et godt redskab at bruge, og vi kommer til at bruge de andre lavkager senere. Men i dag, eller til lektien i morgen, der skal I først og fremmest bruge det om personerne og om personkarakteristikken. Fordi, her har I nemlig opgaven. Opgaven går ud på, at I efter at have set den her video, skal lave en personkarakteristik af manden i huset, hovedpersonen i rejsen langs væggene. I skal bruge 10 minutter på det. I skal skrive en karakteristik af ham. I skal bruge mindst 5 citater eller direkte ord taget ud fra teksten. Husk at sætte det i anførselstegn, så man kan se, at det er noget, der er taget direkte fra teksten. Det handler om at være tekstnær. Når du så er færdig med at skrive de 10 minutter, så skal du lige øve en tydelig oplæsning af din karakteristik. Så sørg for at sætte godt med punktummer, så det bliver rart og nemt at læse op og tydeligt for dem, der skal lytte til det. Det er lektien til i morgen. God fornøjelse med det. Vi ses. Hej.